Rigtig glædelig december. Traditionen tro, så har jeg sammensat jeg kalder det for nytårstreat til dig her i Favn, hvor jeg har inviteret 4 af mine andre undervisere og kollegaer til at være med til, at du over 5 dage kan komme indenfor i roen, i varmen, måske reflektere lidt over året, der er gået, måske kigge lidt fremad, hvad det nye år må bringe. Det er 5 forskellige bevægelsesformer, 5 forskellige undervisere, og jeg slutter selv af med at undervise nytårsaftensdag, og det er simpelthen højdepunktet for min nytårsaften. Det giver sådan en dejlig overgang til det nye år og samles til at tage afsked med det året, der er gået, og træde ind i det nye år. Du er så velkommen. Det er for alle. Du behøver ikke have nogen særlig kendskab til yoga. Vi vil alle sammen tilrettelægge vores undervisning efter jer, der møder op.